Nu har store dele af det offentlige USA været lukket ned på 11. døgn. Hvad er det, der sker? Det vi nu i snart 2 uger har set er en slags politisk kamikaze-kurs fra republikanerne, ikke mindst. Det skyldes uenigheder om det årlige budget, som egentlig burde være nogenlunde lige til at gå til. Men republikanerne, eller dele af det republikanske parti, har valgt at bruge lejligheden til at genåbne en gammel kendt sag, nemlig spørgsmålet omkring Obamacare. Og indtil videre så har den her krise varet noget længere, end man havde regnet med. Det var nok de færreste, der havde troet, at det ville vare nu det 11. døgn, det kører det her. Og spørgsmålet er, hvor meget længere tid der skal gå, fordi vi begynder at nærme os en anden alvorlig deadline, fordi senest torsdag den 17. oktober skal vi på en eller anden måde have nået frem til en aftale, der kan forhøje USA's gældsloft, ellers så går USA i betalingsstandsning. Så det er meget alvorligt, det vi ser i øjeblikket, og det er usædvanligt også i forhold til generelt amerikansk politisk historie. Det er jo Ted Cruz og Tea Party-bevægelsen, der står bag det her. Hvad er deres hensigter? Jamen det er faktisk lidt svært at svare på helt præcis, fordi at Ted Cruz, den meget ambitiøse og meget fremadstormende senator fra Texas, han har ikke været medlem af senatet ret lang tid, men han er jo Tea Party-bevægelsens nye spidskandidat efter først Sarah Palin og derefter Michelle Bachmann har stået lidt i spidsen for Tea Party-bevægelsen. Så er det nu Ted Cruz, der står i spidsen, og han er indædt modstander af alt, hvad der har med Washington at gøre. Han er modstander af hele den føderale stat i det hele taget. Han er ikke tilhænger af Obamacare. Han mener i det hele taget, at Washington har ikke løsningerne. Washington er problemet. Og har jo brilleret på sin egen meget destruktive måde indtil videre, siden han kom i senatet ved at stemme konsekvent imod alt, hvad der er blevet foreslået fra demokratisk side. Så han er på ingen måde tilhænger af et samarbejdende demokrati. Tværtimod så er han villig til at gå hele vejen for at forsvare sine standpunkter. Han behøver ikke bekymre sig ret meget, og det er jo så det, der er lidt farligt i forhold til situationen endnu, fordi han sidder meget sikkert i sadlen. Det gør Tea Party-kandidaterne generelt i mange valgdistrikter, og det er problematisk, fordi det betyder, at de behøver ikke bekymre sig om baglandets reaktion. De kan sådan set blive ved med at køre den kurs, de hele tiden har kørt, og så ellers se, hvor langt ud på overdrevet USA når i mellemtiden. Og nu har det foreløbig varet 11 dage, og selvom der er spædetegn på, at parterne er ved at mødes, så ser det ikke ud som om, at vi har en løsning lige inden dagen om, og det nærmer sig med hastigt skridt. Det er deadline for forhøjelsen af gældsloftet, så det er en meget, meget farlig form for chicken, der foregår lige i øjeblikket i Washington, og hvad Ted Cruz han håber på at få ud af det her, det må guderne vide, fordi indtil nu er det lidt vanskeligt at se, det er andet end kaos for kaos skyld, og det er måske ikke så formålstjenligt.